Så blev det drysset med god stil. Jeg prøver lige at indlede min brainstorm her omkring hvad jeg mener er godt postmandskab. Det er det der har virket for mig. Og jeg vil meget gerne have nogle inputs af jer også. Jeg har delt op i need, nice og never. Og need, jamen først og fremmest så er det godt at have noget ilt. Det har altid virket for mig. Så kan man tilføre det til en hjerne. Hjernen er god at have. Og dertil kan man tilføje at en IQ 13 altså er som minimum. God start. Så kan man sige et sæt arme er heller ikke af vejen. Og dertil kan man jo bare tilføje krop generelt. Det er nogle rigtig gode feature at have. Gode at have med på en post. Så er noget rent praktisk. Så kaffekop. Heller ikke tosset. Kaffekoppen er god at have med. Og ikke mindst blå skjorte. Sådan der. Det er de ting som er okay. Need. Det kan bruges. Og det har vi god erfaring med. Så videre, der har vi nice. Og det er de ting der gør det ekstra lækkert. Og der vil jeg sige overskud. Have et overskud er simpelthen en af de vigtigste faktorer. Og derfra et overskud, så kan man have en hel lomme fyldt af empati. Det er heller ikke tosset. Og måske en god smule af god feedback. Det er heller ikke af vejen, og folk er vilde med det. Sådan der. Og så vil jeg sige, en stor rygsæk af smittende smil. Jamen det er folk vilde med. Og det hele kan man jo så drøse med masser af pips. Få det til at virke og have det høje humør. Så har vi den sidste hop. Og det er never. Og hvad er det, at jeg har aldrig noget der aldrig har virket. Og det er det jeg vil betegne som sur smiley. Det kan simpelthen ikke betale sig. Sådan der. Og jeg laver lige en sur smiley her. Sådan der. Niks. Jeg kan lige faktisk tjekke lige en gang. Vise her hvor jeg sidder. Der sidder jeg. Her er det, og det kontor har jeg brugt her. Sådan ser det ud. Og jeg kan godt lige vise jer, hvem der sidder nede under her. Jeg kan lige løbe ned her en gang. Og løber lige her ud i køkkenet. Der har vi Morten. Hej. Og Miki. Og vi kan lige gå ind i et andet lokale. Der har vi Signe. Anna. Og Anders. Nå, jeg må lige tilbage igen. Jeg skal lige vise jer noget, jeg har købt til meget grineren. Det er et løbehjul. Helt vildt med det. Op igen. Fint. Skab jer nogle tanker. Hvad er det, I synes er et godt postmandskab? I må meget gerne skrive til mig. Så hvad mener du? Og gå ind på Landslejens hjemmeside og giv en kommentar. Møs.